Velkommen til JK. Vi er jeres professionelle erhvervspartner, når det handler om tryk, promotion og firmagaver. Vi er en rigtig familievirksomhed, hvor vi er medarbejdere, som går op og ned hinanden. Vi har en åben kultur i forhold til, hvordan vi arbejder sammen. Vi har jeg-følelsen med, når vi leverer et produkt, så vi er sikre på, at standarderne de er super høje i forhold til det produkt, du får leveret. Vi sender ikke noget på gaden, som ikke er i orden og som ikke er kvalitetstestet. I og med, at vi er en familievirksomhed, så betyder det, at vi der er åbent for alle. Så hvis man har lyst til at komme ud og se vores produktion, prøve at være en del af det, så er man velkommen til at kigge forbi. Vores produkter de lever op til nogle af de højeste standarder. Om det er en folie, der for eksempel skal på vinduerne, så er vi certificeret. Hvis det for eksempel er papir, så bruger vi syntetisk papir, som blandt andet kommer fra gamle drikkeflasker, som er lagt ud i vandet, som så er blevet taget op, og så har man komposteret dem forfra. Nogle af de ting værner vi rigtig meget om, og det gør vi ikke på baggrund af, at det skal være dyre at handle hos os, men fordi at vi kan lave mere fordelagtige priser, og samtidig med, at vi passer på vores allesammens miljø. Vi værner om kvaliteten i de produkter, som går ud af huset her hos os. Vi har vores egen produktionsforhandler, vi har vores egen produktionsmaskiner, vi laver det dansktalende medarbejdere, og det er faglærte håndværkere. Nogle af de produkter, som vi har i vores sortiment, det er blandt andet flyers, det er roll-ups, det er generelt trykmaterialer, men det er selvfølgelig også specialdesignede produkter. Nogle af de ting, som vi gør rigtig godt hos os, det er blandt andet, at vi værner om den her bæredygtighed, som er rigtig vigtig i det arbejde, som vi gør. I forhold til CE-mærkninger, i forhold til f.eks. neonskilte eller andre udendørsskilte, der er vi godkendt hele vejen igennem. Vi leverer ikke nogen produkter, der ikke lever op til almindelige danske standarder, også europæiske standarder, så vi kan levere hele vejen rundt. Udover det, så har vi et montageteam, som kører landsdækkende. Så har du brug for at få monteret et banner, et skilt op på væggen, eller nogle facadebogstaver, som måske kniber lidt med at få sat dem lige, så har vi erfarne og faglærte håndværkere, som kører ud og hjælper med at få monteret 100% korrekt. Som en virksomhed med mange år på banen, så er vi klar til at hjælpe jer. Vi står altid klar til at give jer personlig rådgivning, hvis I har brug for at få en konkret sag vurderet i forhold til, hvad den koster, i forhold til, hvordan vi skal sætte produkter sammen. Det kan være farver, æstetik osv. Kom forbi os. Vi har mulighed for at byde på en kop kaffe, så tager vi en snak om, hvordan vi kan komme i mål med jeres projekt. Vi glæder os til at se dig.